lige skal fortælle om en eksponentiel funktion. En eksponentiel funktion er en funktion, hvor det, der ændrer sig, ganges med det samme tal hver gang, i stedet for at lægges til. Det betyder, at værdien vokser med, eller falder med en fast procent for hver enhed, at grafen bevæger sig i x-retningen. Vi har formlen her, jeg lige skal forklare. Fx er lig med b gange a opløftet i x. Hvor b det er beskydelsesværdien og gange med a, som er fremskrivningsværdien. Og når det bliver opløftet i x, så kan man se sådan på y-aksen, at det er over lang en periode, det kan være. Her har vi et par eksempler af en eksponentiel funktion, hvor at værdien a er forskellig. Som vi kan se, så er der nogle af dem, der er stejlere end de andre. Og jo højere værdien a er, jo stejlere vil grafen blive, da funktionen af x vil blive større meget hurtigere. For eksempel så har vi den grønne her, hvor at a er 1,20. Det vil jo så sige, at det stiger med 20% hver gang vi bevæger os i x-retningen. Og så den røde, der er a 1,10, og den blå er a 1,05, og den gule, der er a 1,02. De er jo alle fire positive, så det vil sige, at de går opad. Men så har vi også den lille a, som simpelthen falder, fordi at vi har sat a som 0,97. Så det vil jo så sige, at det falder med 3% hver gang, at vi bevæger os i x-retningen. Hvis man ændrer med b som startværdien, så hele grafen den kan rykkes. Så rykker den op eller ned, men det ser meget ens ud samtidig. Her kan vi se lige præcis, hvad det er, han snakker om. Fordi i den blå graf, der er startværdien 21, men i den grå graf er startværdien 61. Og a, som er fremskrivningsværdien, er det samme, nemlig 1,05. Så som vi kan se, så når x er 0, så ser det anderledes ud. Men de følger hinanden parallelt ad, fordi at fremskrivningsværdien er det samme, så de ser meget ens ud. Hvis man ændrer på a, som er fremskrivningsfaktoren, så kan den blive stejlere eller fladere. Jo større a er, jo hurtigere vokser funktionen. Vi kan se lige præcis, hvad det er, han snakker om her. Startværdien er ens, nemlig 21, men i den blå graf er fremskrivningsværdien 1,05, og i den brune graf er fremskrivningsværdien 1,01, og den stiger ikke lige så hurtigt. Den blå, den stiger nemlig meget stejlt, men det gør den anden ikke. Her har vi et eksempel på, hvordan man kan bruge det i den rigtige verden. For eksempel, hvis man har penge på en bankkonto. Hvis man har penge på en bankkonto, får man betalt renter hvert år. Hvis vi nu siger, at man har 10.000 kroner på en bankkonto, og man får 2% i rente hvert år, så stiger ens penge jo så med 2% hvert år. Og så har jeg så lige simpelthen lavet en lille graf, som viser stigningen. Her kan vi se stigningen. Og funktionen for det er 10.000 gange med 1,02 opløftet i x.
Hvis vi har en bakterie, som fordobles hver time, så har vi formlen, som hedder fx i lige med 500 gange 2 i x'ene. Så bliver den fordoblet. Her har vi grafen Hej Shelly. for det, hvor at bakterierne de bliver doblet hver time. Og det kunne jo være noget, man arbejder med på et laboratorium.